Aló. ¿Probamos? Aló. Ja, kan du høre mig? Hvad siger du? Nej, jeg har det sløjt, synes jeg, men sådan er det jo. Nej, snottet, ikke? Det er pisse i tænderne. Ja, det er irriterende. Nå. Jeg tager de tre år, skal vi gå tæt med den, så hvad mener du? Nej, det kan du først, når vi går til midten, så sender jeg dig en invite, jo. Altså, det er derfor, du er alt for lidt herinde. Jamen, så gå. Du går bare med mig, så. Vil du gå med den? Det gør jeg. Udenfor. Der ligger du sgu ude. God gang, mor. Ja, det var. Det var. Thank you.
60. Stress. Size. Første. Stress. Femmehalvtreds. Femmehalvfems. Stress. Hvem er fies?
der lukket. Nej, det er vildt. Enogtres. Tres. Syvoghalvfems. Seksoghalvfems. Yes.
Ingen score. No score. En af dem. Stress. Stress. Fire. Tredje bil. Ejens. Tres. Det var 60.
Jeg laver 71, Morten. Jeg retter på det. Hvem er det? Hvad er det? Hvad fanden sker her? Hvad laver du, Morten? Tredje.
50. Fits. Jeg tabte den i kvalringen. Thank you.
85. Ingen fare. 139. Yeah.
98. Nihilfjærds. Nihilfjærds. Kæft,
60. Warten wir. Noch mal tidligere rammer det lort. Første. Fem
56. Nieder 50. Nieder 50. 97. Yes.
18. Tredje bil. Tredje bil. Ej, tilbage. Ja, tak.